Nye PP-silver. Det er mig, der har lavet det. Ja, det er heller ikke så meget. Ja, meget. Vi mangler også at have free diamond armor og det der. Jeg kan se ranksen. Ja, det er så ham. H-tav, det er mig. T-under, op, mig og H-tav. Og admin, det er en, der hedder en hund, så der bliver kaldt hund af ham. En bekendt H-tav. What? Gjorde du mig lige under? Nå, du skiftede bare de dem. Hey. Der er ikke så mange, der har taget den med. Det gør det næsten hver gang, vi laver et big drop. Skal vi gå og lave et home? Ja, skal vi PP? Så er vi tilbage. Vi holdt lige en episode pause. Nu skal vi se, hvem der er bedst. Okay. Er du klar? H-tav, nej. Ikke nu, for sat. Ikke nu. Jeg er klar. I have nothing. No. I have nothing. Nu går vi i gang. Og jeg har en G-apple. Okay, godt. Jeg gør det. Og hvor du snød totalt. Det er noget. Kom nu. Scrap the fucking shit. Vi holder lige en lille pause igen. Og så er vi tilbage. Ja. Wow! Og prøv at se, nu rammer jeg lige også. Boom! Shit! Kom her, kom her! Wow! Table, lol. Jeg nakker om det. 100% for, at jeg vinder. Noget procent for, at han vinder. Sig noget. Nu tager jeg dig i hjørne. Beklager, at jeg filmer med Bandicam. Prøv ikke at installere det. Jeg ved godt, I stemmer på Fraps med Bandicam. Det er faktisk ikke engang lige Bandicam. Shit. Fail. Vi er ikke helt færdige med spawning nu. Vi mangler free Prometheus og arrow og bow og chestplate og alt det der.
Nej. Ja. Har du? Ja, det var lige det. Det så Ej, jeg er ikke færdig nu. men jeg vil ikke tage kampen. Jo, vi skal. Og hvad du har repairet det hele. Bum sport. Hvorfor har jeg kun én arrow? Jeg er ikke klar, mand. Jeg har ikke nogen godt apples. Jeg har en fedtfløde. Åh, hvad? Okay, bum. Helt ærligt, du har golden apples. Jeg har en fedtfløde. Ja, du har golden apples. Hit med nogen. Har der et hjørnemenneske. Du går der game mode. Nej, det er godt. Ja. Synes jeg. For dig. Jamen altså. Så bliver det dyrt til det nu. I søger head admin og admin. Og I kører ikke meget af dem. Nej, vi har kun. Det er, vi har plads. Så vi må så få det, at det bliver dejligt. Det er gøre. Og PS, det er også mig, der har lavet det. Vi prøver at efterligne hans gamle søger. Så vi rent på. Vi lukkede på den, og det her. Man siger på, at man har like. 4-5 like på, og 4, 3 nu. så fik mange af jer. Vi ser det. Jamen, vi har prøvet at efterligne den pisse meget. Så vi har prøvet på alt. Vi kan se, at vi søger, og YouTuber søger vi også. Som selv jeg er det, og byggemester også. Jeg har faktisk bygget det meste. Jeg byggede det i går. Skal vi lave det der med shoppen? Har vi ikke? Når vi har den der, hvor vi kan trykke på en knap. Den skal ikke være. Og så lige er energi. Det er dig, der tror, at vi være admin, så du prøver. det er ikke Sharko PvP, det hedder den ikke Multi PvP. Ja, men det er ikke det. Men i hvert fald, det er vores mail, e-mail, som jeg har lavet. Og vi har den Facebook, som I kan se. Men i hvert fald, Vi har også en side, som der hedder, hvad den hedder. vi laver Nej, vi er ikke vi laver færdige. i hvert fald vores mail, så vi laver på det her. Og der er sådan en, som er YouTube. Så vi vil på din mail, Man kan også blive MVP eller VIP. vi ses! Nej, ikke nu. Som I kan se, Okay, nu kan I gemme, nu kan I se, nu kan I gemme til. så er der en enchant table hernede. Så er det sport eller bare et eller andet. Og den er selvfølgelig 30. Jo. Smite. Men vi kan stå, at Big. vi En parkour. Lad os lige se om vi kan klare den. Nej. Jeg vil lige se det er mig, jeg har til på. Og som om du hedder, haha, du vanish. Og helt ærligt med. Wow. Parkour. Hey, du flyver. Okay, jeg er en taber. Jeg starter forfra hele tiden. Hov, jeg kommer til at flyve der. Ja, Ja, den viser. Ja, jeg kommer nu. Den er gammel, vi har bygget den i dag. Og I kan ikke komme op i skoven. Og vi slutter nu. Farvel!